nemmeste, de her videoer, hvis de skal blive til noget. Så kræver det altså, at han er med. I dag der skal jeg vise jer, hvordan I støber mus omkring en kage. Og Albert, jeg tror lige, du går over i en stol, og så går mor i gang. Jeg har her en kagering, hvor der ikke er nogen. Den er ikke justerbar, så den har ikke de her fødder, og det gør, at den tilslutter sig en smule bedre, og musen ikke løber ud, hvis nogen af jer har oplevet det. Jeg har bagt en kage i en justerbar kagering. Du er skide irriterende. Karl Eddie, vi prøver for 20. gang. Det jeg prøver at sige, det er... Jeg har bagt en... Jeg løsner min kage ved hjælp af en meget skarp kniv langs kanten. Og den er bagt i en 22 cm form, og den skal støbes i en 24. Jeg kan godt lide at arbejde med de der 2 cm. Det giver lige lidt luft omkring kagen. Jeg har nu befriet min kage, og når jeg støber, så støber jeg oftest direkte på lagkagefadet. Det synes jeg er det nemmeste. Hvor ser den god ud. Det kunne være, at vi lige skulle vende den rigtigt. Jeg blev bare lige så begejstret for udseendet. Godt. Placer den midt på lagkagefadet. Fjern gerne små krummer, hvis bunden... Fjern gerne små krummer, hvis bunden skulle afgive noget. Placer din kagering, sådan så du har ligeligt luft hele vejen rundt. Og hertil kommer kageplast. Der vil jeg sige, at der er rigtig mange af jer, der har skrevet, hvordan får du den der skarpe kant? Det har selvfølgelig også noget at gøre med konsistensen på min mus, men det har lige så meget at gøre med, at det her kageplast, det hjælper mig enormt meget, fordi det er det hårde kageplast. Når du bruger det bløde, så vil det enormt gerne sådan krølle sammen for dig og lave sådan en knap så køn kant. Så invester i det rigtig hårde kageplast eller faste kageplast. Jeg har her en bærsaft med husblas i, som er lillefingervarm. Det må ikke gå hen og blive for koldt. Så det er vigtigt, at det har den her lidt lune temperatur. Så har jeg her en letpisket flødeskum. Den må kun lige akkurat danne bløde toppe. Sådan en her flødeskum kan altså vildt godt lide at få nogle bløde slag. Lige slå den sammen med en dejskraber, så den samles. Jeg håber, I kan se konsistensen. Jeg har ønsket mig en glasskål, så I bedre kan se med derude. Det vigtigste her, når du har hældt din mus på sprøjteposen, klip et lille hul. Start med at for langs kanten, sådan så vi får lagt en god bund. Sørg for at have sprøjteposen bag den form for rand, man får lavet. Du kan eventuelt lige holde på kageringen, sådan så du er sikker på, at den bliver. Du kan også sætte et lille stykke tape, sådan så du er sikker på, at kageringen bliver stående. Pres din kagering ned mod bunden, og så lige give den nogle lette rysteture og bank, så du er sikker på, at din mus kommer helt ned til. Og så glat lige eventuelt overfladen, hvis ikke den er plan.
Giv den igen lige nogle ryste. Hvis du nu ligesom jeg har lidt overskydende mus, så kunne du jo eventuelt vælge at støbe nogle musbomber. Nu havde jeg lavet nok, fordi det er det, der er meningen med min kage. Men har du nu lidt ekstra nogle gange, når du støber, og kun kan lave 3 musbomber, så er det altså lige de 3 musbomber, der gør din kage ekstra fin næste gang. Gør det hurtigt. Vi gør det hurtigt. Ja. Jeg tror gerne, vi vil have lov at takke af. Det har været lidt af en opgave i dag at få tryllet den her kage frem. Og jeg håber, at I er ok med alt, hvad der er med. Det er i hvert fald det eller ingen videoer. Jeg selv synes, det begynder at blive rigtig svært. Og det overvejer lidt at holde en lille pause, indtil at klumpen her, han skal i vuggestue, fordi det begynder virkelig at blive svært. Men jeg håber, du kan bruge det til noget, og jeg vil lige sige, at det hele det handler om den rigtige konsistens på mussen. Få den helt ned til kanten, husk at give den nogle lette bank, og selvom der siver lidt mus ud nede for neden. Og ikke mindst brug det hårde kageplads, det hjælper dig altså til en skarp kage. Når du nu alligevel lige har hørt på mig og set på mig så længe, så subscribe lige kanalen, det her eller her. Så ved du, hvornår der kommer noget næste gang, og rigtig meget på gensyn. Og hey! Skriv lige ned i kommentarfeltet. Vil I gerne have, at jeg fortsætter, eller skal jeg lige holde et lille break, indtil at der er lidt mere overskud på den konto. Men på gensyn! Kan du vælge det godt? Yay!